Ja. Nej, jeg gør Jeg ikke. lover, at jeg måske rammer en. Jeg lover, jeg flygter Der fra. kommer nok en Matt, der masse har en kavaleri. hestehale. Der kommer nok en masse kavaleri ridende lige om lidt. Ja, vi har endnu en dude med os. Han har set vores gode taktik. Det er Lord Watson, den fjerde. Det er vores kommandør. Kommer heste. Hedder han virkelig Lord Watson? Ja. Han er vores chef. Dreng, der kommer alle de der skjold med. Ja. Så I, hvad jeg skrev? Jeg skrev Lord Watson, I will give you my life. Så skrev han noise. Nice. Noise. Okay, folkens, alle høns er Lord Watsons servants. Drenge, der i midtergangen, der er der en stige op til et sted, der er meget smalt. Der kan ikke komme nogen records, hvis der står en med skjold. BL, det er fucking ligegyldigt, mand. Høns er... Alle høns er under... Alle høns er under Lord Watson. Hvor er I henne? Op ad stigen. Trappen. Detect the launch. Ja, han døde. Okay. Go Lord Watson! Go Lord Watson, du snipede ham. Oh, Lord Watson! No. No, Lord ja. Watson! Skyt hvad? Hvad? Ja, Lord Watson! No, gå nu! Jeg døde! Lord Watson, drop dig! Nej. Hvor er Lord Watson? For he today who sheds his blood Da. shall be my brother. I am crying of inspiration. Skriv bare videre, han er fucking ligeglad med kampen. Hvor han er. Han løb ind i en mur. He doesn't. Shit. Sådan der, jeg får en Lord Watson. Alle sammen råb ja, så han sådan... Fuck, der er mange. De er med. Shit, der er mange. Oh my god! No, beskyt Lord Watson, jeg døde! De er mange. Vi bliver Jeg er død. No, Lord Jeg er død! Hvor er Lord Watson? Lord Watson døde. Nej. We have failed you. Jeg har allerede haft kun 3. That was shit. What? Vi fik en hestemand. Jeg får så mange smæk. Det er fordi, du er dårlig. Fuck noget. Okay, han er her. Jeg er død. Okay, folkens, vi kæmper bare her. Okay, der kommer heste. Oh, Lord Watson! Get tracked! Det er ekstra landkød, mand. Han må godt. Ej, for taxen. Speed. Følg Lord Watson. Han følger os rent faktisk et sted hen. Han siger, han har en taktik. Jeg dodger din hest. Vi synes, at det er dig, der er den der Asher. Rip. Fra siden af, der står en derhen bare nakker jeg. Rip. Lord Watson fik en. What a shot. Han ignorerer bare Vitus, så bare sådan Vitus, han er bare sådan... Nej, han siger, we worthy. You're worthy, you're not skilled. Together. Chris Lord Watson, hvor er han? Han er jo nøgen. Er Lord Watson nøgen? Mhm. Hvorfor går du med din økse her? Klar til at drikke, når du får det. No! Lord Watson! Jeg døde også.